Hello, my name is Simon. Hello, my name is Emil. And we are both studying English. And it's very interesting. Jeg valgte at læse engelsk, fordi at jeg har en plan om, at jeg gerne vil ud og rejse en hel del. Så der kan jeg bruge min engelsk til at kommunikere med andre folk, når jeg er i udlandet. Da engelsk er et udbredt sprog, så der er mange, der har lært engelsk. Jeg vil også rigtig gerne ud og rejse, og så tænker jeg også, at det er meget brugbart i forhold til ens jobmuligheder, og at man kan komme til at bruge det rigtig meget. Det er super godt at kunne lære engelsk. Lidt igen det her med handelsskolen. Så altså, vi arbejder med at kunne skrive mails til virksomheder, som så er på engelsk, og hvordan man skal skrive den osv. Så der er det jo en rigtig god mulighed også, hvis man gerne vil arbejde lidt mere internationalt. Det tror jeg egentlig også er min plan. Jeg vil gerne være i hvert fald noget inden for salg. Og der er det jo rigtig fedt, at man kan komme ud internationalt, så det ikke kun er i Danmark, og der har man jo brug for at kunne sit engelsk. Jeg synes, det bedste ved at lære engelsk, det er, at vi får brugt vores engelsk en hel del, så vi kan blive bedre til det og udvikle os. Så for eksempel, at vi kan komme på nogle studierejser. Ja, altså i starten af februar her næste måned, så skal vi til en tur til USA, og det glæder vi os rigtig meget til. Når vi skal på studietur, så skal vi ud og se nogle kulturelle ting, og så får vi også noget fritid, hvor vi kan egentlig gøre, hvad vi vil, om vi vil ind og se noget basketball eller noget football, eller hvad vi lige har lyst til. Og vi skal også på nogle forskellige virksomhedsbesøg. Jeg er ikke klar over, hvad det er for nogen endnu, men det plejer i hvert fald at være rigtig spændende. Det er vigtigt at lære sprog, fordi at når vi er sådan et lille land, så har vi mange handelspartnere for udlandet. Og det er vigtigt at kunne sprog, hvis man gerne vil vinde noget inden for selv. Om det er tysk, engelsk, kinesisk, eller spansk eller fransk. Det er generelt bare vigtigt at lære nogle af de her fremmedsprog, da man kan bruge det videre i sit liv. Og så er det også bare rigtig vigtigt, at man kan nogle forskellige sprog, når man fx skal ud og rejse i udlandet. Det kan være efter man har studeret sit sabbatår. Der er rigtig mange, der tager ud og rejser, og så kan det være rigtig nyttigt at kunne nogle forskellige sprog.